Drømmer I om at bygge et nyt idrætscenter, der kan samle lokalområdet, eller en ny multiarena, der kan sikre rammerne til jeres sportslige ambitioner, og vil I gerne undgå de typiske faldgrupper? Vi har erfaringerne og kompetencerne til at hjælpe jer igennem processen. I Toftlund bygger vi lige nu et handicapvenligt idrætsbyggeri, der er designet til at samle byen og dække de mange forskellige behov med multihal, springsal og fælles arealer. Det samme gælder Guldboksen i Nykøbing Falster og Arena Svendborg. Begge er topmoderne multi-arenaer, der kan rumme alt fra elitesport til koncerter, messer og kulturarrangementer med fleksible rum, mobile tribuner, VIP-lounge og faciliteter til pressen. Vi har opbygget en solid viden om, hvordan vi sammen designer og optimerer jeres idrætsbyggeri for jeres nuværende, men også fremtidige behov. Vi er afgørende for, at jeres idrætsbyggeri bliver til en succes. Vi sørger for, at alle detaljerne spiller sammen, fra sportsgulve til tribuner og til belysning, så dine brugere får den bedste oplevelse, og du får en effektiv drift. Vil du gerne vide mere? Så klik på linket nedenfor.